Vi befinder os for enden af Museumsgade, hvor vi lige om lidt går ned og besøger Ruth i nummer 52. Sofie, kan du fortælle, hvad vi skal lave nede ved Ruth? Ja, vi skal snakke med Ruth. Hvor langt er man i gennemsnit? Hvor langt? Jeg ved ikke. Jeg sagde, hvor langt er. Okay. Hvor lang tid er man cirka indlagt med en psykisk syge? En psykisk syg? Vi har lavet en video om skizofreni, og vi har droppet vores video om depression, fordi vi kunne ikke få det ene video til at fungere. Gabriel, du skal komme ind foran! Vi er lige ved at lave videodagbog! Hvorfor fanden tager mig? Hallo, vi er lige ved at lave videodagbog. Min fejl. Ja. Skal vi ikke starte på? Og vi finder et andet sted. Ja. Åh. I må gerne gå forbi, I må gerne gå forbi. På i side. Er du klar? Nej! I dag har vi været... Nu er vi på vej ind til Ruth. Hun lukker ikke op. Hvis hun er telefonen. Nu venter vi lidt. Kom, Anne.